Flere og flere unge mænd helt ned til 16-17 år henvender sig til skønhedsklinikker for at få foretaget en hårtransplantation. Det fortæller flere danske klinikker, som TV2 Echo har talt med. En af dem, der har fået ordnet høje tændinger, er Mike Møller. Vi ser billeder af her. Transplantationen skal eksempelvis fjerne høje tændinger eller tyndt hår på baghovedet ved at flytte hårsække til de områder. Tendensen bakkes op af adskillige, der viser, at der siden 2010 er sket en stigning på 140% i antallet af patienter, der får en hårtransplantation. Velkommen til dig, Mike Møller. Det er jo dig, vi lige så billeder af. Og du er 23 år og har altså fået lavet den her hårtransplantation i april måned, og man kan da faktisk rigtig godt se forskel, nu hvor jeg kigger på dig nu. Men hvad var det, der gjorde, at du valgte at tage den her beslutning? For jeg ved, at sådan en operation er jo heller ikke helt nem at komme igennem. Nej, altså jeg tror, fra jeg var 18 år, har jeg egentlig bare været ked af mit hår. Altså helt tilbage, da jeg bare gik i 3. klasse. Allerede dengang havde jeg svært ved at sætte mit hår, og jeg har nogle gange vasket mit hår mange gange på en dag, for at få det til at sidde ordentligt osv. Og da jeg så bare 18 år, tror jeg, der begyndte jeg så at miste mit hår, og begyndte at blive mere og mere ked af det, når jeg kigger mig selv i spejlet. Men altså, nu har vi jo så de gamle billeder på der, og der er jo så nok nogen, der vil påpege, du har jo mere hår på de gamle billeder, men ja. Prøv at forklare. Jamen altså, selvfølgelig, jeg tror ikke, det er så slemt som nogen, men jeg er også kun 23 år gammel, men når jeg kigger mig selv i spejlet, har det bare været så slemt, at det har påvirket sindssygt mange ting, også i forhold til potentielt job og andre muligheder. Altså nu laver jeg en del på sociale medier, som jeg også har holdt mig fra, fordi jeg ved bare, at der er mange, der har holdninger til sådan nogle ting. Så det har stækket dig? Ja, meget. Man får jo så under den her operation flyttet hårsække fra baghovedet og om til forreste hårgrænse, og den operation ved jeg, at du selv har beskrevet som 8 timer i helvede. Men du ligner en person, som alligevel synes, det var det værd. Meget. Altså jeg tror aldrig, jeg har været så glad for noget, jeg har gjort for mig selv. Altså allerede, da jeg gik ud af klinikken og var færdig med den her behandling, altså som man også kunne se i det første klip, der var jeg ved at græde simpelthen, fordi jeg bare var ramt af så mange følelser, og at det endelig var sket efter, jeg potentielt 5 års helvede-agtigt. Du er en del af en tendens, hvor flere unge mænd får foretaget den her transplantation, fortæller de 4-5 klinikker, vi har talt med. Men hvorfor så tidligt egentlig? Jeg tror, altså selvfølgelig, jeg tror det er normalt anbefales fra man er omkring 27 til 35, det er der, hvor man skal begynde at tænke på at få lavet, hvis man gerne vil få det lavet, og selvfølgelig henad. Men jeg tror bare, jeg kom frem til den konklusion, at jeg var sådan, jeg gider ikke at vente potentielt 10 år, og så være ked af de næste 10 år, og ikke få udrettet de ting, som jeg gerne vil have lavet, når jeg kan få det lavet nu, og så kan jeg altid få lavet det igen, fordi man kan godt få lavet det flere gange, især når jeg ikke får sat flere hår i, end jeg har. Hvordan er du blevet modtaget med de nye hårpragt? Meget positivt. Altså, det er lidt sjovt, fordi inden jeg fik lavet, der har mange, der kommenteret på, også skal du ikke til Tyrkiet og få lavet dit hår, men efterfølgende er der rigtig mange, der har skrevet, at det ikke var så slemt, som jeg måske har troet, det var. Men jeg har fået rigtig meget ros, også i forhold til, at jeg har delt det så åbent på sociale medier. Ja, det skulle jeg faktisk lige til at spørge om, fordi det er jo noget, som man i hvert fald for nogle år tilbage godt kunne have forestillet sig var lidt et tabu, og måske i særdeleshed for mænd, der har vi kvinder jo måske i højere grad været gode til at dele ud af alle de ting, som vi går og gør i den retning. Hvordan har du oplevet det med tabuet? Altså generelt for mig selv har jeg ikke rigtig undersøgt så meget, fordi at jeg synes, det har været svært at finde noget reel information, som kommer fra mennesker, der selv har oplevet det, og ikke bare klinikkerne, som selvfølgelig sælger det bedste udadtil. Altså de vil jo aldrig sige, at en operation gør ondt, og at det kan være svært at sove efter. Så jeg tror bare, jeg hirrede efter at komme ud med det her budskab, hvordan det egentlig reelt er, og vise for eksempel på min TikTok, hvor jeg filmede de første 30 dage hver eneste dag, så man kunne se den udvikling, både på godt og ondt. Lige et sidste spørgsmål. Bliver de siddende? Det håber jeg. Og hvis ikke de kører, du så klar til 8 timer i helvede igen? Altså, da jeg lagde dig, så tænkte jeg, at det skulle jeg aldrig nogensinde gøre igen. Men jeg tror nu, så jo, jeg kunne godt tage en mere, hvis det var nødvendigt. Ja. Mike Møller, du skal have tusind tak, fordi du også delte med os her på News & Co. Ja.
Det bliver jo lidt mere og mere normalt at få fikset ting rundt omkring, og nu er vi jo alle herinde lidt oppe i årene, hvad den her statistik angår. Men alligevel, hvad vil I gerne ændre på eller forbedre lidt, hvis I fik en pose penge til det? Christoffer? Nu sagde Mike, at man skulle være mellem 27 og 35, hvis man skulle lave en hårtransplantation. Jeg er jo 35, så jeg er nok ude for kategorien nu desværre. Men jeg må indrømme, da jeg var omkring de 27, der synes jeg, at mine tændinger begyndte at vokse en del. Det stoppede så igen omkring 30-årsalder, men jeg havde sådan en paniktid, der jeg tænkte, nej, altså, er det nu, at det sker, jeg kommer til at ligne... hvor ender det her? Ja, hvor ender det her? Ja, okay. Kommer jeg til at ligne min far, inden jeg bliver 35? Men det er som om, at det er gået lidt i stå. Men jeg kan sagtens forstå, at der er mange, der vælger at gøre, og tage den beslutning, som Mike har gjort. Og jeg synes, det er rigtig modigt, at han går frem med det, fordi der er måske lidt mere tabubelagt for mænd og vil ændre på noget i deres udseende. Men jeg synes, at man skal gøre det, hvis man har mulighed, særligt når det er noget så uskyldigt som hår. Og hvis det ligefrem kan hæmme ens hverdag, så synes jeg da helt klart, at man skal gøre noget ved det, sådan så man kan komme ud og leve det liv, man ønsker sig, og søge det job, man gerne vil. Ikke? Altså, det må jo ikke ligge låg på en, at man har fået det højt. Jeg synes, det er rigtig godt. Poul, hvad vil du ændre på, hvis det var? Ja, hvor lang tid har vi? Ikke særlig lang tid. Nej, altså, dybest set har jeg ikke lyst til at ændre noget. Jeg kan godt forstå, at hvis det er et psykisk problem, for det er det jo også for nogen, ikke? Altså, så kan jeg godt forstå... Det kunne vi jo høre, det var, ja. Ja, altså, så synes jeg, det er fint. Gør det endelig. Altså, det gælder da om at få mest muligt ud af livet, og... Det kan godt være, det var 8 timer, men... Men Poul, jeg har lige givet dig godt nok imaginær, men dog en pose penge til at få lavet et eller andet. Ja. Hvad skal du have lavet? Nogle gange har jeg overvejet, om jeg skulle... Jeg ser jo træt ud, ikke? Altså, men det bliver man i min alder, specielt når man har små børn. Så nogle gange har jeg overvejet det, men så tager jeg nej. Altså poserne? Ja, så tager jeg nej. For hvad du lige skulle vente til, de ikke er så små, børnene. Det er det. Ikke? Jeg kan være, det går væk af sig selv, ikke? Eller stopper, ligesom Christoffer siger. Ikke? Ja. Helle, her er din imaginære. Her er min imaginære. Jamen, jeg vil faktisk ændre noget, som ikke var visuelt, men som jeg har sådan en fjollet ryg, som jeg bøvler med, og er i verdens langsomste genoptræning. Og det går fint og alt godt, men det var da smart, at de kunne lave sådan en fix-fax noget. Altså, hvis det fandtes, eller... Hvis det fandtes, ja. Lige præcis sådan noget fix-fax. Fordi nu, det er kun hårdt arbejde, det er ikke kun en imaginær pose penge nu er du også ude i en imaginær operation, eller? Okay. Præcis. Jeg tror, vi gik hele vejen. Ja. Nej, jeg tænker egentlig, jeg er ikke så... Det ved jeg ikke. Jeg er fint tilfreds med det der. Jeg ligner en panda indimellem, det kan jeg godt leve. Altså, det gør vi jo alle sammen. Ja, præcis. Det er okay. Men er det en fin tendens, synes du, det her med, at nu rettede Mike jo også selv fokus på det, Christoffer var også lidt inde på det, men at det er blevet mindre tabu, at det også er ved at være normalt, hvis man kan sige det på den måde, at også mænd taler åbent om den slags? Jeg synes absolut, at det er en fin tendens, og jeg synes også, det er fint, at Mike kan gøre det, hvis det er noget, der fylder meget for ham. Jeg håber, at man har nogle overvejelser, inden at man gør ligegyldigt, hvad man gør. Jeg håber, man har nogle overvejelser omkring, hvad bor inde i mit hoved, og hvad er i virkeligheden. Altså fordi, at det også er, i hvert fald sådan sidst, inden 20 og de første 20 år, kan man også være en alder, hvor man går ind i et rum og tænker, nu kigger alle. Og glemmer det faktum, at alle har deres egen hovedpiner, og kigger slet ikke så meget. Altså, de kigger alle mulige andre steder. De kigger alle mulige andre steder, og har selv kriser. Hvornår begreb du det? Fordi det indtrådte sådan efter 40 for mig, så der er jo lidt slip der. Jeg var sådan midt 20, hvor det gik op for, shit, jeg er slet ikke så vigtig. Nej, kæmpe frihed. Fantastisk, kæmpe frihed. Ja, det er en kæmpe frihed. Der er meget mere news og co. igen i morgen.